Sigge knipper Johnny, mens han skal over i naturen. Og nu skiller hun ordentligt ud, mand. Nu er hun hissig. Så terrormusik her. Ja, du bestemmer. Og fuck, hvor hun sjov. Nu knipper hun igen, mand. Det er en syg film, det her, mand. Men også kan hun simpelthen ikke forstå, hvorfor han ligger der. Prøv at se, hvordan hun gør, mand. Nej. Hvad fanden laver hun, mand? Hun har min navle nu, mand. Nej. Prøv bare at rive tøj der med det hele, mand. Du har sex med en, mand. De er meget godt hjemme, mand. Er du gay? Og nu trænger hun lige til det, mand. Prøv at se, nu sætter hun ham på plads. Nu viser hun ham. Prøv at se, hvordan hun står bag nu, mand. Hold da kæft, mand. Det er sygt, det der, mand. Hvad fanden laver den hund der, mand? Det er dyresex, der ved nu, mand. Hvor er det gode larmer det her, mand. Stopper vi. Det hun siger, jamen hun skal da ikke blande sig i hendes sex, mand. Nej. Hvad fanden? Hun svarer bare sin far. Hvad, Sigge? Du er ulækker, mand. Der må du regne med,